do-it-yourself slagbænk. Den er super simpel og meget sådan rummelig, for der er masser af opbevaring lige hernede under. Og så er den faktisk ret nem at lave. Vi kan lige se, hvordan den ser ud nede i her. Nu har de altså taget dem her, og de er klar til at få boret et hul i, og det er altså ret vigtigt, at man borer det lige ned, så træet ikke lige pludselig bliver skævt. Det er altså ikke så fedt det her. Den er simpelthen gået igennem det her, skulle jeg lige tænke på. Men det ordner vi. Jeg har en idé. Så har jeg så de her små klodser, som jeg sætter bagpå, så det ligesom kan gøre træet dybere. Jeg skruer den her fast bagpå her. Så er der fat med bag. Det skal du have sejt.
tvivl om jeg synes farven er flot, eller om jeg overvejer simpelthen at spraymale den i en eller anden farve. Men før jeg gør det, så skal jeg lige have det her sandpapir.